Jeg vil her prøve at snakke om, hvad injektiv funktion er for noget. I ordets bogstaveligste forstand, så kan vi jo kun kalde den injektiv, hvis det er en funktion. Altså der skal gælde entydighed, men det har vi set på højere oppe. Men entydigheden sagde jo, at der til enhver x-værdi må høre en og kun en y-værdi. Men hvis vi nu sætter den entydighed til også at gælde for y, at der fra enhver y-værdi hører en og kun en x-værdi, så kan vi kalde den for injektiv. Sådan lidt kortere skrevet op. Til et hvert x i definitionsmængden hører en og kun en y-værdi fra værdimængden. Men ligeledes gælder der til et hvert y i værdimængden hører en og kun en y-x-værdi fra definitionsmængden. Og vi husker på, at definitionsmængden det er alle de x-værdier, som er med til at tegne vores graf. Og vores værdimængde det er alle de funktionsværdier, vi kan få ud af det. Så hvis vi går ned og kigger på de her to billeder her, så kan vi se, at den her over, den er injektiv. Den opfylder, at der til hvert x hører 1 og kun 1 y. Men den opfylder også, at der til hvert y hører 1 og kun 1 x værdi. Den her over, den er ikke injektiv. Vi kan se, at det er en funktion, for en til hver x værdi hører der 1 og kun 1 y værdi. Men jeg kan finde et eller flere steder, hvor der til 1 y værdi gælder flere x værdier. Så den her er ikke injektiv. Det vi også senere skal se og høre lidt om, det er, at en graf, der enten er konstant stigende eller aftagende, kaldes monoton. Og det giver I måske lidt sig selv, at alle monotone funktioner nemlig er injektive. Så injektiv betyder altså, at der til hvert x hører 1 og kun 1 y-værdi, og til hver y hører der 1 og kun 1 x-værdi. Og så kan vi selvfølgelig lige kort se hernede på nogle andre billeder, at den eneste her, der er injektiv, det er faktisk vores f2. Resten af dem, der gælder der, at der er til en y-værdi, er en eller er mere end en x-værdi.